Jeg skulle slikke på din nisse. Skal du? Ja. Men det vil du ikke tillade, ved du det? Det er jo selvfølgelig. Altså, jeg er ikke kredsen, venner. Ej, det kan jeg faktisk godt lide. Der er smæk på. Hvad er det der? 3D-printet? Den har lige fået 3D-printet. I må gerne holde sjovt, venner. Det er okay. Der er kærlighed. Make love, not Warcraft. Lige præcis. Er du? Man må godt, venner. Jeg har slikket ellers i det, så skal jeg også kysse kammer af Kremes kind. Er vi enige? Ingen løgn. Så skal han kursus i sportsgren? Nej. Hvor han skal? Jeg kan bare ikke lide sport. Kan du ikke tage min stok? Jeg har den mellem benene. Jeg kan ikke tage min stok. Jeg har den selv. Jeg kan sagtens købe det. Det siger GGB's flotteste fyr. Tak. Han er i stor konkurrence med Alush. Joker skal lige flex på stream. Wow, Banksy. Du er så dirty. Champ, jeg kigger på dig, fyr. Morten? Hvad hedder du? Jeg hedder Morten. Hej, Morten. Hvor meget er I tilbage? Jamen, vi har kun det her tilbage. Kun det her tilbage? Ja, der er ikke noget, der står til mig. Så har vi. Sig hej. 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 Vi er live på Twitch. Og vi vil gerne komme over. De vil gerne se noget mere til dig. Det synes du var rigtig pænt. On the road again. Det her er frisk. Godt råd, Mia! Godt! Yeah! What's up, man? First relax, welcome to God of Cedar, man. Har prøvet det. Så vil det gerne være pakke. Hvorfor skal du pakke til fjellet? Og i lige måde, han fantastisk skaffe en dyrt. Han skal sætte til lagen i morgen. Skal du til lagen i morgen? Hvad for en lagen? Ja. Og der streamer vi i København ikke meet up i dag? Nej. Nej, det tror jeg sgu ikke. Det altså, normalt kan jeg godt holde den her stok lige, ikke? Men lige nu, der synes jeg, at min stave den flyver lidt frem og tilbage. Hvad skal vi have? Skal vi bare have pølse, eller hvad? Nej. Skal vi have pølse? Der er en fanger kanter. Han kan ikke komme ud. Der er bare en lås. Det er fordi, jeg ved, at han plejer at sidde i den side. Så. Vi skal have den fedeste nytårsstream nogensinde. Og 2017, venner. Vi breaker dem under Epic Glass. Ja, se den smukke vand. Og den der lille en. Du er på kur nu. Nej. Fuck dig, jeg skal kage. Den der er til mig åbenbart. Han, er for, ja, han har lige sagt, at han var på kur. Det der, det er brillesistisk. Prøv at se det der. Det der. Det der, det er den her, den allermindste er min. Jeg er lige en sejt, der er på kur. Jeg gider ikke mere, jeg er chokolade. Jeg vil have chokolade. Har det åbent hus? Nej, det gør vi ikke, Skibbo. Hvorfor har du brug for at sidde og være eller hvad, homie? Wake me up. Before you go, go, I'm not kidding. Klar, kasser, han er klar. Og kom ned med her for strike. Kom ned med her for strike. Hvad har du at sige, kom? Kom ned. Tusind fucking tak for at fortsætte at støtte, dude. Du er en interessant legende, man. Det er bare. Jeg
For at forvente også, at det kommer en smut til Fyn. Wow, Liquid. Wow. Vil du danse rundt om juletræet? Nej, hvor er der juletræ? Der? Er det ikke et juletræ? Vil I danse rundt om det? Vi skal danse rundt om juletræet. Kom nu. Ja, jeg filmer jer. Det kan I sagtens. Bare træk det lidt ud. Rundt for træets grønne top. Kom nu, I skal holde i hænder, venner. Det kan I godt. Sæt, spille med, spille sit op. Nu begynder dansen. Sådan. Jeg rådte den ikke! Du var vinden! Så I det? Du var tæt på. Det var godt, at han stod her. Helt alene. Jeg har lavet en spærre til dig, ven. Tak. Jeg har lavet strike. Fik jeg strike? Jeg er for syg, ja. Nå! Det er det, fik! Det er vækst, du. Du lige var strike. Hvad vil I have? Vi vil have isen. Ja. Af med hatten. Af med fucking hatten. Hello, how you doing? How you doing? I'm scared, I'm a little man. I cannot answer someone who's coming right to me. Shit, he's asking me a fucking question, man. The fucking guy got a fucking skeleton head, man. Jesus fucking Christ, what's going on in this fucking world, man? Fuck! Fuck! Yeah, det er sindssygt. Må vi filme herinde? Kan jeg købe noget nylonfjerner, hvis jeg stiller den, eller gør et eller andet? Hvis jeg skulle derude og beder min kammerat om at købe en nylakfjerner. Okay, det var svar nok. Kan du gå ind og købe en nylakfjerner til mig, bro? Jeg går lige udenfor. Hun er lynhurtig. Hun er lynhurtig. Hvorfor skal I være så onde derude, mand? Hvor mange har vi der ser med? Vi har 33. Og en eller anden afshørt lige det der. Afshørt det der. Er det ikke rigtigt? Velkommen til at komme til at sige hej til Tiny og mig. Seneste venner, til dig med, vi ses det i John. Tusind tak for dag, man. Jeg håber, du har haft en fornøjelse. Jeg håber, du har hygget dig. Jeg håber, du har haft en god dag. Og ikke mindst får en bedre dag i morgen. Sov godt i hvert fald. Vi ses lige pludselig, man. I love you, man. Thank you for støtten. Skal vi se den her. Lav honningkrukken. Lav honningkrukken. Nej, vi skal se hans arm. Lad nu være at være så mukken, lave honningkrukken. What the fuck? Godmorgen, vi går i sengen nu. Godmorgen, Kenton. Ja, klokken er faktisk okay morgen. Okay morgen, den er okay morgen. Den er okay morgen. Hvad lader du? Jeg spiser forskellere i til sidst haftstyret. Det mener du ikke vel? Det mener du ikke vel? Jeg bruger mig ikke tænke på det. Vi ser, hvor pro han er. Oh, holy one, dude! Fuck, hvor nice! Fuck, hvor nice! Jeg fortjener fucking nøglen at dø. Tænk mere på dem, der snakker engelsk, ikke? Jo, men det var jo au pair-pigen, jo. Det var jo en familie lige på tur. Prøv at se her. Det er sådan, børn de skulle være, venner. Se, det der perfekte der suge, de har fanget dem. Fanget dem. Oh. Ah, spøg til side. Hallo, Alex Dugge, eller hvad med exposers? Så jeg skal spise en rødskopper. Oh my god, Mike. Fuck, jeg har købt mange tops, mand. Vi har dog også købt burger, det er I, ikke? 17 mennesker, mand. Jeg har lige gørt det der begge dage. Vi spiser en eller anden opjob lige det der. Okay, det er bare et confirm, vi har ikke lige snudt. Så er det den samme top, eller hvad? Ja. Nej. Hvad snakker du om, der står 6 der? Det er bare fordi, du er fuld. Gå nu væk med dig. Tag den her. Tag dine briller. Eller min. Nej. Okay, han sagde 6. Ja, jeg ved det godt. Hvad sagde APO? Tak for det, OG. Han sagde 5. Ramo, han har fat i det rigtige. Og jeg var slet ikke. Lige præcis. Ja, han siger, se, 5 igen. Ja, og han var her ikke. Jo, jo. Så kan du ikke være rigtig. Det er lige bare, der er 2 mod 1. Venner, skriv lige hashtag 6 i chatten. Hashtag 5 i chatten, og så får en du sagde 6, Daddy. Er vi enige? 5x6. Ja, se. Nej, 6. Se. Nej, nej. 5. 6. Jeg synes, det er lidt modigt. Det er også et kedeligt måde at starte at slutte streamen på, tænker jeg. Wow. Og så lige det der.
Vi skal bare finde den nærmeste busk og lægge og skære på det. Ja. Åh, det var godt, du gjorde det, mand. Det var godt. Hvad så, svenske flikker? Det vil jeg. Vi er lige ved. Det vil jeg. Flygt det! Så låser vi igen, tror jeg. Abkon, skål mand. Vi ser dig, Abkon. Vi kan ikke se, du, ja, vi beklager lyset her. Det men... tror jeg.